så vil jeg gerne vise generelt rundt i øvelser og meditation og så videre, hele den her genvejtast. Og der er jo opskrifter, som vi har kigget på. Sommerinspiration ligger her lige nu, fordi den her video bliver optaget i sommeren. Så er der yoga-videoer, åndedrætsøvelser og meditation. Og det hele er egentlig ens, uanset hvilken jeg trykker på. Lige nu har jeg ikke premium adgang, så det du vil kunne se nu, når jeg for eksempel trykker på yoga, det er, at der er nogle knapper, hvor der står premium herude på billedet. Og det vil sige, at jeg har ikke adgang til det, fordi jeg ikke har premium. Men det du kan se her, udover det, jamen det er, at vi kunne for eksempel vælge den her, og igen, der kan du se, hvilken dosha er det god for, hvad gør den egentlig, og så videre. Og du kan også like den her oppe. Og det samme gælder, hvis vi for eksempel går ind i meditation. Der er også nogle ting, der er også nogle, som kræver premium, og nogle, som ikke kræver premium. Og der er der selvfølgelig igen like, hvis jeg vil, hvem er den her god for. Den er god for Vata og Pitta for eksempel. Og for eksempel herinde i åndedrætsøvelser, jamen der er det selvfølgelig værd at nævne, at dem der er at læse, jamen igen, der kommer den også op og siger her, at hvis du gerne vil læse og lære mere, jamen så skal vi have fat i et premium abonnement. Og så følger du egentlig bare knappen, hvordan man gør. Jeg har også lavet en video til, hvordan går du egentlig igennem step by step til at sikre dig premium adgang. Så der kan du også se den video. Det, der er rigtig skønt ved de her likes, udover at du kan følge med i, hvad du godt kan lide, det er, at herinde nede i bunden, der er der hjerte, favoritter, og det er så, at du ved, der er alt, hvad du har liket, der er artikler, som du har liket, opskrifter, sygdomme, nu har jeg ikke liket nogle af dem, øvelser, rutiner, men der er alt efter, hvad du liker, jamen så kan du finde alle sådan nogle her ting. Så det er genialt, så bliver det altid nemt at finde